Hej far. Hej Tom. Hvad laver du her? Nå, jeg bare sidder 11 uger for lidt piller. Jeg mødte en fyr i fængslet, som kender den her forretningsmand. Der hænger et portræt af hans tiboldemor op på noget, der hedder Viumgård Museum. Ham her forretningsmand er parat til at slippe 70 kilo til den, der skaffer ham det maleri. Ah! Voilà. Det er jo ikke det. Det er sgu da, det er for kanalod. Det er det sgu da ikke, mand. Det er et helt andet billede. Hvad fanden skal vi med det der? Tyvene slap væk med Rembrandts Damen med Nelliken. Et unikt kunstværk, der er vurderet til over 100 millioner kroner. I har ikke stjålet en Rembrandt? Jo. Tror du, det er klogt? Du skal aldrig have visioner. Dumme knægt. De har kun taget et billede. Ja, de har vidst, hvad de gik efter. Jeg kender nogen, som ligger inde med et ret værdifuldt maleri. Og hvilket prisleje snakker vi om? De vil give 12 millioner for det. Hvad? Vi kan godt lide nogen omgang til. Nej, Karsten. Du kan sgu da ikke bryde ind her. Jeg har bare hørt noget med, at du er det der Rambo med dig i stående der. Kommer du til noget bold på torsdag eller hvad? Godnat, Karsten.